Goddag, jeg hedder Emil. Det her eksperiment det går ud på at få en frø til at hoppe i rummet, og hvordan den hopper i rummet i forhold til at gøre det her. Og det skal vi bruge en saks og et A4-papir. Og det er ret nemt at folde. Kan vi folde? Ja. Man folder over her. Og så klipper man over her. Sådan her. Så folder man over igen her. Så folder man rundt om her. Sådan her. Nu har en pyramide. Så folder man op her. Op her. Kan jeg huske det? Op her, tror jeg. Og så op her. Jeg skal lige, så jeg kan huske det her. Og, ja, og så op her. Så kan du se noget som helst. Jo. Sådan her. Og så sådan her. Ja. Vender man den rundt. Og så gør man et eller andet, jeg tror det er sådan her. Og så igen den anden side. Og så var det var sådan her, tror jeg. Jo, sådan her. Det er noget, man lærer på internettet, det her. Det er ikke noget, man husker. Sådan her. Har vi næsten et frø. Vi skal bare folde den lidt. Sådan her. Og sådan her, så 2 veje, ikke? Og det vigtigste er selvfølgelig, at man tegner en øjne på, så man ligesom ved, hvor hovedet er, så man husker det. Og så skal vi rette til det her. Sådan her. Og så er teorien selvfølgelig her på jorden, der vil den bare hoppe sådan et hop. Og i rummet vil det så bare måske blive ved med at hoppe sådan den vej. I don't know. Måske. Perfekt.